Hej Lars. Hej Lars. Ja, jeg vil så lige kort fortælle, hvad vi har lavet i det her forløb om dansk økonomi. Vi har blandt andet lært, hvordan man sådan kan styre økonomien, og så har vi haft om følgende emner: samfundsøkonomiske mål, konjunkturanalyse, hvordan man kan styre samfundsøkonomien, konjunkturpolitik og strukturpolitik, det økonomiske kredsløb og multiplikatoreffekten og de økonomiske skoler. Øh, og de samfundsøkonomiske mål, det er det, som det danske samfund ligesom har sat for sig og vil nå. Og det er blandt andet, at de ønsker økonomisk vækst, og lav arbejdsløshed, lav inflation, overskud på betalingsbalancen, balance på offentlig finans, lav statsgæld. Yes. Og jeg har så lavet nogle grafer for nogle af dem, og det er blandt andet for lav inflation, hvor vi har fundet dem inde på, Danmarks Statistik. Ja, og som I kan se, vi vil gerne, eller de ønsker ligesom at få lav inflation. Og i starten der lykkedes det ikke helt, fordi den steg meget der under krisen, hvor bankerne ligesom skulle holde gang i økonomien, så derfor, så steg den ligesom. Men til sidst her i 2016-2017, der kan man så se, at den er lykkes, og den har så faldet lige siden 2011. Yes. Og så har vi også det andet mål, som er overskud på betalingsbalancen, hvor vi kan se, at vi næsten har haft overskud siden 2005, næsten kun haft overskud siden 2005, udover for eksempel i finanskrisen, da der lige var underskud der et par måneder. Men ellers så har det næsten kun været stigning, med nogle undtagelser. Så den er også lykkes godt. Og så lav statsgæld, den er lidt blandet, fordi den er faktisk blevet højere, end den var i starten, fordi den steg rigtig meget i 2007, hvor den så i 2011 havde sit makspunkt, som er 46%, som faktisk er rigtig tæt på smertegrænsen, som ligger på 60. Men her i 2015 er den så faldet til 39%, så vi er på vej den rigtige vej. Og min konklusion på det her, det er så, at inflationen er blevet lavere, som er et godt tegn, og der er overskud på betalingsbalancen. Statsgælden er faldende, og der har egentlig kun været sådan problemer under finanskrisen. Så alt i alt, så går dansk økonomi godt, og efter hvordan, det går skide godt. Og så vil vi gå videre til konjunkturanalyse, hvor der er de her 4 forskellige konjunkturer. Der er højkonjunktur, og det er så der, hvor der er lav arbejdsløshed, højt forbrug, stigende inflation, stagnerende investeringer og stagnerende vækst. Og det er ligesom det, man starter med. Og efter det kommer så nedgangskonjunktur, hvor der er ikke særlig mange investeringer, den økonomiske vækst falder, og der er ikke nogen, der bruger penge på noget, og det er ligesom her, at arbejdsløsheden starter. Og så er der lavkonjunktur, hvor man så er der, hvor man har nået lavpunktet, og der er så lav eller ingen økonomisk vækst, og så er der meget arbejdsløshed, og så er der meget faldende inflation og ikke særlig mange investeringer. Og efter lavkonjunktur går det så opad i opgangskonjunktur, hvor der er stigende økonomisk vækst og stigende investeringer, og så er der igen faldende arbejdsløshed. Yes. Og så har jeg så lavet en konjunkturanalyse ud fra den danske økonomi fra 2006 til 2016, hvor vi kan se, at 2006 har vi så højkonjunktur, og så går det til nedgangskonjunktur, og så når vi lavkonjunktur i 2009, hvor det derefter går opad igen, og vi begynder på højkonjunktur. Yes. Ja. Og og det her, det ligesom kan betyde for dansk økonomi, det er, at der ikke kommer særlig mange investeringer, der vil ikke blive bygget nogen huse, og der vil komme mange tvangsaktioner, og mange flere konkurser, fordi folk ligesom ikke har penge, eller ikke tør tage chancen.
Og så virksomheder, de er så også nødt til at lave færre investeringer, fordi de ligesom, der er de her kriseagtige, så de er lidt mindre optimistiske. Og så fordi vi ligesom har den her konkurs, så stiger arbejdsløsheden, og banker har været alt for risikovillige, så de bliver tit opkøbt af andre banker, fordi de ligesom har begået en stor fejl. Og den økonomiske vækst er så også lav, og ledigheden stiger, og man venter ligesom på recession, hvor det ligesom er der, hvor man er i en periode med politisk nedgang, økonomisk nedgang, og så ligesom sådan, det bare skal gå nedad, og så efter det, så kommer, der opgangskonjunktur, der kommer nedgangskonjunktur, ja, så det er ligesom det, man venter på, det bare eksploderer til sidst, ja. Og så er der så også nogle forskellige politikker på, hvorledes man kan styre samfundsøkonomien. Og det kan man for eksempel ved de her konjunkturpolitikker, finanspolitik, pengepolitik, valutapolitik og indkomstpolitik. Og så kan man så også gøre det ved strukturpolitik, som er arbejdsmarkedspolitik, erhvervspolitik, skattepolitik, uddannelse og forskningspolitik. Men finanspolitik, det er altså der, hvor man kan regulere indtægter og udgifter, og det kan så være ekspansiv eller kontraktiv, alt efter i hvilken sammenhæng man bruger det. Og pengepolitik, det er så indgreb på sådan for eksempel renteniveau, og ligesom pengemængder, hvor meget man skal, ja, og det kan så igen være ekspansiv og kontraktiv. Og så er der så også valutapolitik, som er lidt mere, når man handler om det sådan internationale marked, hvor man for eksempel kan ændre valutakursen, og det ligesom kan være med til at påvirke økonomisk aktivitet på det internationale marked, så man for eksempel kan få den til at være mindre værd penge, så det bliver, eller kronen, så det bliver, ja. Og det giver så også en vis udvikling på betalingsbalance, fordi man ligesom går efter at eksportere mere, end man importerer. Og det kan så foregå ved devaluering eller reevaluering. Og indkomstpolitik, det er, når man kan dæmpe lønstigninger for ligesom at forbedre konkurrenceevnen, så altså når lønstigninger bliver lavere, eller lønnene bliver lavere, så bliver varerne jo også billigere, og det giver så også mere eksport. I DK er det rimelig svært, fordi vi har det her liberalistiske arbejdsmarked, hvor man er lidt mere frie. Og så, som jeg sagde, har vi strukturpolitik, som er politikker, der foregår på lidt mere langsigtet vis. Og der har vi for eksempel arbejdsmarkedspolitik, som handler meget om udbud og efterspørgsel på arbejdskraft. Og staten vil ligesom undgå strukturarbejdsløshed, ændring i dagpengeregler, stramning af rådighedsregler, efterlønsordninger osv. Og så har vi så også erhvervspolitik, hvor det ligesom er vilkårene for virksomhedernes arbejde og produktion, der ligesom bliver sat på som det vigtigste, bliver prioriteret. Og det er så også for at styrke den internationale konkurrence, som ligesom giver produktion og vækst i DK i Danmark. Og så er der skattepolitik, hvor man ligesom opkræver skatter og afgifter for ligesom at omfordele indkomsten. Og det er også det, man kalder nationaløkonomi. Altså ligesom for forbedre nationaløkonomien. Og så har vi uddannelse- og forskningspolitik, hvor staten giver tilskud til forsknings- og udviklingsaktiviteter, f.eks. videnscentre, eller fagforeninger, eller kultursteder og sådan noget. Og det er så for eksempel, der er skattefritagelse for udenlandske forskere. Og så har regeringen så lavet et finanslovforslag tilbage ved 2014 eller sådan noget. Og det var så finansminister Bjarne Corydon fra Socialdemokratiet, der har lavet det. Og der har vi for eksempel et af forslagene lød kulturområdet. Regeringen styrker kulturområdet ved at afsætte midler til genetablering af Frihedsmuseet, og der afsættes i alt 145 millioner kroner fra 2015 til 2017 til at støtte kulturhovedstadsprojektet i Aarhus. Og det kan vi så sige er uddannelse- og forskningspolitik, fordi det ligesom vedrører kultur, og man ligesom vedligeholder de her videnscentre, og det er ligesom staten, der giver tilskud til det. Og så nummer 2, flere job, flere danskere kommer i arbejde, og det vurderes, at beskæftigelsen vil stige med 21.000 personer i 2014, og yderligere 22.000 personer i 2015.
Og det kan man så sige er erhvervspolitik, fordi at flere folk ligesom kommer i arbejde. Yes. Og så er der også den sidste her, sundhedsudspil, der afsættes i alt 5 milliarder kroner til sundhedsområdet fra 2015 til 2018, som blandt andet målrettes styrket kræftbehandling og mere målrettet behandling af personer med en kronisk sygdom. Og det kan man så sige er skattepolitik, fordi at der ligesom bliver givet milliarder til sundhedsområdet, ligesom for forbedre vilkårene for Danmark. Ja. Og så om det er godt for dansk økonomi, og vi er stadig ved at komme ud af finanskrisen endnu, og det med, at der ligesom er den her økonomiske vækst på 2% i 2015, det er ligesom et godt vej opad. Og der bliver ligesom, ved at der så bliver flere penge til sundhedsområdet, så bliver der ligesom ansat flere mennesker, og så er der også flere, der sådan, til ligesom at betale skat. Altså der er ligesom, man får flere penge til at forsørge de andre personer, der så er under kontanthjælp eller sådan noget lignende. Yes, det var det, Lars. Ses.